Vi skal udbygge vores, eller vores, min power generation. Det skal vi gøre. Måske bruge noget mere earth og fire essence. Læg, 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 læg. Gør nu. Nej, nej, nej! Det var ikke meningen, det der. Hvor bliver jorden af den her dernede? Goddammit. Dagnammit. Dagdammit. Beep! Nå, det er ikke så slemt. Det kunne være værre. Lige morgenfail. Mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm.